drenge og den pige, der måske sidder derude et eller andet sted. Mit navn er Iko Miller, og i dag skal vi lave mine pinligste videoer. Juhu! Og jeg ved ikke, om det er ham her. Jo, sker der, Shababs, din fucking hund. Som har fundet på det her, men i hvert fald skud til Armin, hvis det er hans idé. Nu har jeg tænkt mig at jack the shit off, eller tage hans idé i hvert fald. Og så synes jeg, vi skal kigge på nogle af de her mærkelige ting, ikke? Fordi jeg har fundet nogle voldsomme klip. Jeg har været YouTuber i lang tid, og der er simpelthen blevet nogle forfærdelige klip igennem tiden. Så jeg synes, vi skal kigge lidt på. Der er 5 videoer. Det er helt tilbage til dengang, vi havde pophår. Og det er faktisk helt tilbage til dengang, jeg kun var 2 år gammel. Og den synes jeg, vi skal se. Ja, man tænker, hvem fanden havde kamera, da jeg var 2? Det er 21 år siden det her. Men jeg synes simpelthen, det er så fantastisk, at det her er blevet optaget. Fordi jeg tænker, det allerførste, hvem kan ikke lide pizza? Er der nogen derude, der ikke kan lide pizza? Det tror jeg ikke. Men da jeg var 2 år gammel, der ville jeg hellere have is, end jeg ville have pizza. Det synes jeg lige, vi skal se. Anders, vi skal op og have pizza. Kan du ikke lide pizza? Nej. Jo. Kan du ikke lide is? Nej, vi skal have pizza, ikke også? Nej. Jo. Kan du ikke lide pizza? Vil du? Ja. Nå. Okay, først og fremmest, læg mærke til, hvor lille jeg er. For det andet, fuck, jeg har noget lyst hår. Og for det tredje, jeg synes simpelthen bare det der. Nej! Jeg skal ikke have pizza! Skal is! Jeg synes, det er fantastisk. Det synes jeg bare lige skulle se. Det er ikke måske ikke pinligt, det er måske mere sådan. Åh. Ja. Den næste ting, vi skal se, er derimod rimelig pinligt, fordi det er min allerførste musikvideo. Det her, det var et projekt, jeg lavede, der hed James, og det var faktisk noget, jeg skrev for Tims skoleopgave. Og det er så, altså det er med Morten og Tim og mig, og det er bare så, det er min første rap, sådan ud over fra af computerspil. Og lad os lige kigge på, hvordan det gik. Morten og Tim er gangsters! IQ. Yeah. Tim, der står og drejer rundt der, hvad sker der? James is just a guy, you know him very well, but it's nothing compared to the shit I'm gonna tell. Okay, her til sidst i den her musikvideo, ikke? Der skal Morten være en eller anden random dude, som får stjålet sin cykel, eller hvor Tim han er sur. Og Tim han sparker til det her dæk, og skubber Morten væk. Og hvorfor har Morten en sådan hat der på, og en blå jakke? Og prøv at se Tim, Tim han sparker til det der dæk i går, og der var ikke noget luft i det dæk. Så jeg kan bare huske bagefter, Tim havde bare smadret sin fod, fordi det bare sparket direkte ind i det der metal. Det er så et lille behind the clips. Det næste vi skal se er helt forfærdeligt. Det er, jeg ved fucking ikke hvad jeg tænkte på, da jeg lavede den her video. IQ Summertime, ikke op? Nu skal I bare lige prøve at se, det starter stille og roligt ud. 7800 Productions. For det første så starter den med at sige 7800 Productions, fordi det er sådan et beat man bare har hugget et eller andet sted fra YouTube. Men prøv at se det her setup, ikke? Først så kommer der sådan 3 rimelig metroseksuelle drenge ind. Prøv at se kvaliteten på den her. Det der med at der er sådan noget ud i siderne og det hele er sløret og sådan noget, det er en effekt jeg har lagt på. Jeg ved ikke hvordan jeg nogensinde har skulle synes at det der det så fedt ud. Men det der sker er simpelthen mig og Morten og Martin, vi står der og prøver at spille smart. Man kan overhovedet for det første ikke se hvad der foregår, fordi vi står helt henne i den anden ende af den der. Nu kommer verdens bedste edit, for jeg kan sige, at jeg har prøvet at lave sådan, jeg vil lave sådan en split screen, så når vi begge var på begge sider. Og jeg vil sige, jeg har klaret det så godt, at man kan ikke se at det er 2 forskellige klip. Prøv at se her. Man kan næsten ikke se hvor den skiller. Og man kan næsten ikke se, der er noget, der forsvinder ind ud af billedet, og vi voldtager hinanden, og ej, hold kæft, mand. Det var, men jeg ved satme ikke, hvad fanden vi tænkte på her. Jamen, så kommer vi lige frem og fyrer lidt raps, og vi hopper rundt og danser. Ej, det er for helvede, mand. Sluk. Det skal vi ikke se mere endnu. Det var Summertime. En forfærdelig, forfærdelig video. Det næste, vi skal se, er en video faktisk, som var den mest sete på min kanal, eller det var den. Kid tries to drink 15 shots and puke. Den har fået 350.000 visninger. Jeg har slettet den fra min kanal, fordi jeg kunne ikke have det der længere. Det var simpelthen for fucked. Men den fik 350.000 visninger, fordi jeg ved ikke, der var mange fra Amerika og sådan noget, der fandt den. Og altså, hvis man læser, nu skal vi lige se, hvad det er først. Jeg har kun de der 4 ja. Det der, det er... Der skal op til den sidste retter. He's facts, man. The guy. Yeah. Oh no, producer. MGMG in the building. Girlfriend. Alex skal forsøge sig med at drikke sådan en hel kop gajol her. Og lad os se, hvordan det går ham. Go. Now with it, get that shit up, man. Alexis, come on, power. Motherfucker, that is some crazy shit right there, man. Ja,
Alex som brækker sig simpelthen noget af hele. Jeg kan desværre ikke lige vise det, fordi den er blevet flagget før, og folk der har prøvet at få slettet for YouTube. Jeg skal ikke have nogen strikes på den her video. Noget af det sjoveste er, hvis man går ind og læser kommentarerne til den her video, for det er virkelig, virkelig. Hold kæft, folk de hader det bare. You guys are fucking annoying and stupid. The fuck is this shit? Bunch of gay looking motherfuckers. Once I saw the collection of gay haircuts, I knew this was going to be unimpressive. Lol, they all look like gay wannabes of One Direction. I feel sorry for them. I didn't even make it to a minute and I needed to go wash the gay off me. I've never seen that many gay haircuts in one group of friends. So this is what happened to the Vikings. Why can't I chill with this group? You guys seem awesome. Yes! Og det er bare nogle af de der fucking mange kommentarer, der er herinde. Det er virkelig, virkelig across the globe, der. Men i hvert fald alle sammen, det er min allerførste del af mine pinligste videoer. Jeg håber, I kan lide den. Tusind tak til Armin for ideen. Jeg kan godt lide at give credits, hvis det ikke er noget, jeg selv har fundet på. Det her, det er bestemt ikke noget, jeg har fundet på. Nogle plejer også lavet det. Men alle sammen, jeg har mange flere videoer, jeg rigtig gerne vil vise jer. Men det kommer desværre til at blive en anden gang. Så hvis I gerne vil se mere af det, så smid like på den her video. Og husk at bare give et like og subscribe til kanalen. Vi skal have 100.000 subscribers, drenge. Det skal vi bare have. Så smid et like, og hvis I ikke er subscribed, så er det bare på tide. Og så har der ikke andet at sige end... Thank you for liking this video, suck my a-a, and have fun at school!